Så flot du er. Har onkel Jesper bagt risengrøden? Har onkel Jesper bagt risengrøden? Hvor er onkel Jesper henne? Hvor er han henne? Er vi klar til risengrøden? Du er da julemanden. Hvor er risengrøden henne? Hvad siger julemanden? Siger han ho ho? Gør han? Kommer han med pakker, så julemanden til dig? Kan du fortælle onkel Jesper, hvad julemanden siger? Jo, ja. Og hvad kommer han med? Med pakker. Det gør han da. Og hvad med Johannes? Er Johannes en sommerdreng? Du er en robotdreng. Du er en sommerdreng. Du tror sgu, du er Så. Nu skal vi have nissegrød. Nej. Nu kommer onkel Jesper, og så skal vi se, om risengrøden er klar. Er onkel Jesper? Er risengrøden klar? Det var godt. Så skal vi spise risengrød. Her, Jesper. Nu skal I bare se. Nu kommer nissefar med sin store ske. Nu kommer nissefar med sin store ske. Ej, altså. Er du klar med det? Det må jeg nok til i morgen. Er det bedst? Det der er tilbage. Ja. Så, nu kommer nissefar med sin store ske. Er I klar? Så. På loftet sidder nisse med sin julegrød. Sin julegrød. Så god og sød. Han nikker, og han spiser, og han er så glad. Jeg tror, vi skal tage smørklæden selv. Det kunne godt være en risengrød. Ej. Kom. Så er der risengrød. Er du klar? Ja. Er du også klar, Johannes, til risengrød?